Helt op på land. Kom så. Helt op med den. Over til den anden. Så er den ned på jorden. Flot. Sådan. Så hen og gok den en. Tag håndklædet og hold den med. Så vil jeg lige kunne trække ud. På havet? Ja, hold den. Ja. Det er hovedet, du skal ramme. Sådan der. Flot, ven.